Modtag det hellige korsets tegn både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Victoria Buhl Madsen. Victoria Buhl Madsen. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, Guds enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på 3. dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels og siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, en hellig almindelig kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og et evigt liv? Ja. Og vil du døbes på denne tro? Ja. Victoria Buhl Madsen, jeg døber dig i Faderens, i Søndens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænke dig syndernes forladelse, han styrke dig med sin nåde til det evige liv. Jeg bevarer din udgang og din indgang fra nu af og til evig tid. Guds fred være med dig. Og lad os bede. Fader vor sammen, lad os se det lovsblæde til dig. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorde dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Og giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Til sidst så kan jeg jo så sige til jer fader, at I kan bevidne, at der har været barndom. Det er ikke så svært, men hvis der sker noget med forældrene, før børnene er blevet voksne, så skal det også være jeres ansvar, at børnene bliver oplært i den kristne tro. Og det gælder jo så også jer forældre, at nu har I fået jeres 2 søde piger døbt. Men det betyder også, at I dermed har sagt, jamen, så skal vores børn have en kristne opdragelse, og det vil vi være ansvarlige for. Og så Guds fred være med jer. Og nu synger vi nummer 2 og nummer 7 fra nummer 674, altså det andet og 7. vers af 674.